Okay. Så vi har gang i vores fra forbruger til kreatør, superforbruger til kreatør challenge, og det er dag nummer 2. Jeg tænkte, at jeg gerne lige vil uddybe lidt omkring, hvorfor jeg egentlig overhovedet er gået i gang med det her projekt her. Og det bunder i, at jeg simpelthen har fundet ud af, at jeg i længere tid, altså virkelig lang tid, har været meget fraværende fra mit eget liv. Jeg har havnet i sådan en vane med, at hver gang at jeg møder et udsagn, eller at et udsagn eller et problem, at så skal jeg lige dobbelttjekke rigtigheden af det. Det vil sige, at jeg går i gang med at researche sandhedsværdien med det samme, og jeg ved ikke rigtigt, hvorfor det er, at sandheden på den måde er blevet utrolig vigtig for mig. Men det betyder, at jeg hele tiden hænger på YouTube. Jeg ser gerne alle de samme ting igen og igen og igen. Det er de samme kreatører, jeg kigger på, så det er egentlig mest sådan, hvad kan man sige, en måde at filtrere det faktum, at jeg ikke rigtig får nogle projekter ud over stepperne. Og det er det, jeg sådan ligesom, som om jeg prøver at flygte fra min virkelighed. Og det er et problem, fordi jeg har rigtig meget tid til rådighed. Så langt har jeg nemlig sørget for at skabe et liv for mig selv. Men jeg er ikke nået hen til at opfylde den tid med for mig meningsfyldte projekter, eller hvor jeg tager ansvar for de mennesker, som jeg har i mit liv omkring mig, og prøver at finde ud af, hvad jeg egentlig godt kunne tænke mig at lave sammen med dem, hvad jeg godt kunne tænke mig at skabe for dem, og derigennem finde noget værdi for mig selv. Der sker det, at når man konsumerer en hel masse stof, så er det desværre sådan, at vores hjerne og vores sanser, de sender 10-11 millioner bits i sekundet af information til vores hjerne. Og det er vores hjerner slet ikke bygget til at håndtere. Så derfor så tager hjernen sådan på autopilot simpelthen og bortfiltrerer 99,999% af al den information, indtil der er sådan 40-50 bits tilbage. Og det meste af den information, det handler om du er i sikkerhed. Så er der en lille smule omkring, om dine behov bliver mødt, men mest er det noget omkring, at du skal være sikker i verden, så du ikke dør eller falder ud over en klippe, eller hvad ved jeg. Jeg faldt over en video på YouTube, så en lille smule værdifuld information var der. En fyr, som hedder John C. Coyle, som har en YouTube-kanal, som hedder The Time Expansion Project. Og i den, der beskriver han det her med, at vi er på autopilot. Næsten hele vores liv er vi simpelthen på autopilot. Så når vi husker tilbage og skal tænke over vores liv, så kan vi simpelthen nærmest ikke huske noget som helst. Vi har nogle ganske få mindeværdige oplevelser, enten af egen kreation eller en situation, noget der skete for os, som på en eller anden måde blev mindeværdigt. Postulatet bliver så, at det er, at livet kan opsummeres til de meningsfyldte minder, som du har skabt for dig selv. Siden at det er alt, hvad du kan huske og genkalde dig. Og derfor så siger han, at det er nødvendigt for dig, at du skal lægge planer. Du skal beskytte dig mod for meget unødvendig information. Og så skal du lægge en plan, som er ekstravagant. Og det kan være hvad som helst. Det kan være en oplevelse, som du gerne vil have. Lad os sige, at dit mål er, at du gerne vil i Det Kongelige Teater og synge opera på den store scene. Altså det er et rimelig stort mål, hvor man må sige, at det er nok uopnåeligt for langt de fleste mennesker. Men hvis du har talent, og det er din drøm, så
ville det måske være det, du kunne arbejde på, at simpelthen hen over de næste 3-4 måneder, hvor lang tid det nu tager, at du så planlægger det her og eksekverer på at få den drøm til at komme til virkelighed, og at den forløsning, der vil være ved at opnå dit mål, simpelthen vil være det hele værd, og vil være en ekstrem mindeværdig oplevelse, og altså meningen med livet for dig. Jeg har i hvert fald taget det til mig på det plan, at jeg har nu kommet til den beslutning, at jeg må beskytte mig selv, og min lille krybdyrhjerne her skal beskyttes mod al den her meget gentagende og unødvendige information, som jeg har gået og fodret den med. Og på den måde så håber jeg, at jeg kan blive lidt mere til stede i mit eget liv. Det var min bevæggrund til, hvorfor vi går i gang med det her projekt. Jeg håber, at du vil følge med, og at du vil føle, at det ikke er spild af din tid. Selvom jeg er klar over, at jeg selvfølgelig ved at lave den her videoserie måske bliver en del af problemet. Men enhver til sit. Vi ses derude. Ha' en god dag.